Har du lyst til at give din karriere et ordentligt skub fremad? Eller måske at være det menneske, du altid har drømt om at være, hvad enten det som far, mor eller leder? Så kontakt mig. Jeg arbejder med at udvikle mennesker. Jeg har skrevet 6 erkendelsesbaserede bøger. Jeg har mere end 3.600 sessions bag mig. Hair can keep you at that front edge with something that I can only equate to as magic. Jeg er kreativ, er god til mit fag. Jeg kan flytte mennesker, mange mennesker på ret kort tid. He is a master in executive presence. He's a ninja in terms of how you actually can feel significant. Jeg kan få storheden frem i dig og få dig til at udkomme på en måde, som du måske kun har drømt om. Hvis du har lyst, så del din drømme med mig. Fortæl mig om, hvad du ønsker at opnå og hvilke udfordringer du har, enten personligt, som leder eller i forhold til din karriere. Jeg har indsigten og erfaring, der kan hjælpe med at gøre dine drømme til virkelighed. Hvad enten det er til gavn for dig selv, dit liv og din karriere i det hele taget. Så se filmen, der kommer nu, og kontakt mig, hvis du har lyst til at tage et af de vigtigste strategiske skridt i dit liv. Ha' en dejlig dag. En fantastisk evne til at udfordre mig på en konstruktiv måde. Han kan gå tæt på, uden at overskride den grænse, vi alle sammen har, men alligevel få flyttet nogle hejlspæne, så man gør tingene på en ny måde. Han har været med til at udfordre samarbejdet i vores ledelsesgruppe, og været med til at gøre det væsentligt bedre, end det var. Og han har evnen til at udfordre på en konstruktiv måde, så man på en og samme tid får det var lige godt satans, men alligevel også får lysten til at lave forandringen bagefter. Det særlige Per kan er, at han har en ligefremhed og en ærlighed i den måde, han coacher mig på. Og det sætter jeg stor pris på. Han har et godt humør, han har en utrolig stor erfaring, og så har han en evne til at kunne skære igennem og komme helt ned til det centrale, som jeg skal arbejde med i min kommunikationsform. I think the day was fantastic. We've got so much information, so much creativity, so much innovation and inspiration. I'm really happy. We've had a really good time, in my opinion. Det er helt fantastisk, som de formår at slå ned på nogle punkter, hvor at dem, der er oppe og formidle, at de kan forbedre sig og komme i bedre kontakt med den, de er. The expectations of my employees, though, they were blown away. They'd never seen anything like that before, and it's still the best company day we've ever had.